Hvis du vil vide, hvordan Line hun er gået fra en daglig træthed, selvom hun sov, hun følte hele tiden, hun pleasede andre, hun gik sådan ved siden af sig selv, til at hun i dag går og vågner til ro og overskud og står stærkere i sig selv. Hvis det taler til dig, så lyt med her, så er det en video til dig. Fordi vi dykker dybere ned i din rejse, Line. Hvad er det, du har gjort for at nå det liv, som du har i dag? Som er noget anderledes end første gang, at jeg støtte bekendtskab med dig i hvert fald. Bestemt. Ja. Så velkommen til, Line. Tak skal du have. Jeg hedder Line. Jeg er 31 år. Jeg er til daglig præst, og jeg bor nede på Sydlolland i Rødbyhavn. Og af det her kursus, står jeg nu et sted, hvor jeg tænker, at alle de simpelthen skulle give sig selv den gave og tage imod det her tilbud, som man kan få via Vejnø her, Mathilde Vejnø. Fordi så vil verden se lysere ud, og det vil faktisk være et bedre sted at være i, både for sig selv og for alle andre. Så jeg klart anbefaler, at det er noget, man gør. Tusind tak, Line. Det er flotte ord. Tak skal du have. Det er meget bare. Ja. Men vil du ikke prøve lige at beskrive, hvor var du, inden at vi egentlig fik kontakt til hinanden? Hvordan så dit liv ud dengang? Jeg var et sted, hvor jeg nok løb lidt stærkere end, hvad godt var. Jeg ville gerne please alle andre, og i den proces, der mistede jeg nok også lidt mig selv. Jeg vågnede og var træt og uoplagt og stresset over alle de ting, jeg skulle nå. Og så er jeg som så mange andre på Instagram. Der faldt jeg i en periode over nogle af Mathildes videoer, og så begyndte jeg at følge hendes profil. Og lige pludselig der skrev hun til mig, nu kan jeg se, at du er hoppet herind. Hvordan kan det være? Kan jeg på nogen måde hjælpe dig? Og det kunne hun jo så rigtig godt, og det er jeg bare glad for. Så det synes jeg, I andre skal gøre også. Kom ind og følg hende, og det giver så meget. Tusind tak, Line. Men hvis nu du så kan prøve at beskrive sådan din dagligdag, det her med, at du vågner sådan træt hver dag, og du føler, du er ved siden af dig selv, kan du give nogle eksempler på, hvordan var din hverdag? Altså, hvad konsekvens havde det, at du gik i sådan en tilstand ved siden af dig selv? Det var nok meget det, at jeg vågnede. Og jeg laver altid en liste for mig selv, jamen, inden jeg går i sengen, hvad skal jeg nå dagen efter? Og der startede jeg med at slå mig selv i hovedet og tænke, nu skal du igennem alt det her, og stresse, og du når det overhovedet ikke, og kan du overhovedet finde ud af det, og er jeg overhovedet god nok? Så det var faktisk, jeg vågnede og begyndte at slå mig selv i hovedet. Og så bliver man jo bare enormt træt, når man starter med at være så negativ omkring det hele. Ja. Og det gør jo også psykisk, at man bare bliver træt. Man har sådan en øvfølelse. Ja. Og så er dagen jo bare hård at starte på, hvis man føler, at hvad er det lige at stå op til? At det bare er noget, altså det er en kamp at skulle stå op til, og kan man nå det hele, og stresse rundt omkring. Ja. Så er det altså surt at vågne, når det er med den følelse. Ja. Havde det så også, det havde selvfølgelig nogle personlige konsekvenser for dig, havde det også nogle konsekvenser for din ægtefælle, eller dine nærmeste venner, og sådan noget? Jamen nogle gange, der har jeg oplevet, at så kan jeg måske være lidt kort for hovedet. Jeg får måske ikke altid givet det nærvær, jeg har lyst til at skulle give ud. Så nok er jeg lidt ved siden af mig selv. Ja. Og det har jeg egentlig været lidt ked af, at jeg ikke har formået at give det, jeg egentlig gerne ville. Så det er jo gået over min allernærmeste. Og sådan skal det jo ikke være. Okay. Så du nævner sådan, at du bliver ked af det. Ja. Altså var det sådan den følelse, du egentlig tit havde dengang? Ja, lige præcis. At jeg følte, jeg ikke slog til, og jeg ikke gav dem alt det, jeg burde, men det havde jeg bare ikke kræfterne til, desværre. På det daværende tidspunkt. Ja, okay. Ja. Men så på et tidspunkt, så må nok være nok, eller hvad sker der? Hvad er det, der gør, at du tænker, nu skal jeg simpelthen gøre noget andet? Jamen, jeg tror faktisk, at vendepunktet for mig, det blev, at jeg så nogle af dine videoer på Instagram, og jeg tænkte, det gad jeg faktisk godt at blive en del af. Men nogle gange det der med at stå op for sig selv, det tror jeg, der er mange, der kender, så får man det ikke gjort, og da vi udskyder det til næste uge, og så går tiden bare. Så jeg tror, at vendepunktet for mig blev faktisk, at du skrev til mig og sagde, skal vi ikke lige sætte os ned og tage en snak? Det var bare guld værd for mig, at du faktisk, at der var en anden, der ligesom tog kontakt og sagde, lad os lige snakke sammen, og forklarede, hvad er det, jeg kan tilbyde dig. Og så tænkte jeg, wow, det lyder godt, det vil jeg så gerne prøve. Ja. Så det var faktisk dig, tror jeg, der blev startskud til det, at du tog den kontakt til mig. Ja, det glæder mig meget. Ja. Så dejligt. Ja.
Og ja, så får vi jo den her kontakt med hinanden, hvor vi har den første samtale, og den kan jeg faktisk også godt huske inden. Kan du det? Fordi at der så du en smule mere træt ud, end du gør i dag. Og alligevel, og der, altså nu har du sagt lidt om det, ikke? Men hvad var det, du gjorde det? Du tænkte, det her, det skal jeg. Jamen, jeg tror, du havde nogle gode spotlights med, at jamen, du kan få mere overskud i hverdagen. Jeg kan hjælpe dig på vej. Og så det, at man havde et uge hver møde, hvor man ligesom fik samlet op, og du gav mig nogle værktøjer til, og hvordan kan du booste din psyke? Hvad er det, du kæmper med? Fordi der sker noget med, når man får sat ord på tingene. Fordi det ene er, at du går selv og har det inde i hovedet, men når du får skrevet tingene ned, og når du egentlig får sagt tingene højt, så er man inde i en rigtig, rigtig god proces. Og det er jo det, du har hjulpet mig med, og det har jo bare haft stor betydning. Ja. Ja, fordi er der noget særligt, hvor kan jeg sige, ikke også vi starter i forløbet der, og jeg husker det, at du faktisk relativt hurtigt sådan siger, er der et eller andet tidspunkt, hvor du tænker, jamen det kan jo egentlig virke det her, det virker jo egentlig. Er der et eller andet så særligt, som du kan huske, hvor lige det der, det gav bare mening for mig? Jamen der har været flere ting. Noget af det, der står klart for mig, det er jo det der med, som vi snakkede om på et tidspunkt, at jeg er jo typen, jeg kan gå og rose alle andre, men være den største heks i forhold til mig selv. Og så fik jeg den her tanke, prøv at høre, Aline, du skal følges med dig selv resten af livet. Så er det ikke fair, at du går og hakker på dig selv. Så det her med, at man skal tale til sig selv, som om man er sin egen bedste ven eller veninde. Fordi man vil aldrig nogensinde på den måde, som jeg talte til mig selv, tale til sin bedste veninde. Når man ikke vil tale sådan til sin bedste veninde, så skal man slet ikke tale sådan til sig selv. Så faktisk, være sin egen bedste ven. Det... Ja, og hvor er det bare dejligt at høre. Tillykke med den indsigt. Altså det er jo fantastisk, fordi det er jo også noget af det, når jeg har sat sådan et program sammen, hvor jeg også har været der, hvor jeg slog mig selv oven i hovedet, og også fandt ud af, at det hjælper jo ikke. Det eneste jeg gjorde, det var at grave et hul, der var dybere. Ja. Så derfor har det også været min hensigt med nogle simple ting, sådan at det bliver nemt at indføre. For mig så oplevede jeg, at det var nemt for dig at indføre de ting og de værktøjer, som vi arbejdede med her. Var det nemt? Jamen, jeg synes i hvert fald, det har været nemt, når man har en coach, en mentor, som man mødes med en gang om ugen. Fordi det er så nemt, hvis det bare er en selv. Jamen, og så udskyde. Nu har jeg også, føler jeg, et større ansvar. Både for mig selv, men også over for dig. Fordi jeg ved, okay, på mandag eller på tirsdag, der mødes vi igen. Så jeg har en deadline, og det har jeg hver uge. Og det har haft stor betydning for mig, at jeg ligesom skal stå til ansvar, ikke bare for mig selv, men for en anden person. Så det gør rigtig meget. Ja, fordi nu er du inde på ansvar, fordi det har vi jo også, det er jo også en del af processen, det her med at tage ansvar for sit eget liv. Og har du så set en forskel i, hvordan du tager ansvar for dig selv nu, kontra hvordan du gjorde før, og hvad effekt det har at gøre det? Jamen, det har haft stor betydning allerede, og jeg synes, vi har gået med 7 sko på sammen. Så fra at gå af og være træt om morgenen og være uoplagt og virkelig tale dårligt til sig selv og om sig selv, jamen så står jeg op om morgenen nu her via de redskaber, som du har lært mig, og har mere overskud, jeg er mere glad, jeg taler pænere til mig selv og om mig selv. Og det er egentlig små ændringer, som jeg tror på, at alle kan lære, fordi hvis jeg kan lære det, så tror jeg på, at det kan alle andre også godt gøre. Ja. Og er der særligt et redskab, du sådan kan huske fra de andre? Der er flere redskaber, ikke også? Men et af dem, der så måske særligt har haft en betydning for dig? Bare en af de her ting, jeg mener, vi arbejdede med det i starten, at når man vågner, så simpelthen sige til sig selv, i dag, det bliver en god dag, og jeg gør mit bedste. Ja. Og starte med det, og øve sig i, at det her, det starter vi dagen med. Det skal vi konsekvent hver morgen. Ja. Fordi gentagelser, det gør noget rigtig, rigtig godt for hjernen. Så simpelthen sige, det er sådan her, vi starter med dagen. Jeg gør mit bedste, og jeg er god nok. Og det sætter sig bare lige pludselig. Ja. Så det er dejligt. Ja, fordi det er jo en af de ting, som en simple ting, jeg har valgt at skulle indføre i det her program, det er netop at starte med morgenen. Det går jeg rigtig meget op i, fordi at hvor vi tit lige er slemme til at tage telefonen, og så bombardere os selv med alt muligt ubrugeligt tit, ikke også? Ja. Så netop starte dagen med din stærke intention, hvor vi ligesom har fat i vores underbevidsthed, så du præger dagen. Og det er jo nok også derfor, du så hurtigt, kan man sige, også fordi du var vedholdende,
Det er ikke altid nemt. Det er simpelt, men ikke altid nemt. Men vedholdenhed ved, at jeg bliver ved med at gøre det her om morgenen. Fordi det virker nemlig bedst, når man bruger det. Lige præcis. Altså, Ja. jeg kan nemlig også huske, du sagde til mig helt i starten, at vi er mest modtagelige der om morgenen. Ja. Så det giver jo så god mening, og jeg kan jo se, at det virker jo. Altså. Ja. Så få ting kan jo gøre rigtig, rigtig meget, har jeg selv opdaget. Så det er dejligt. Ja. Fordi så arbejder vi jo også med, nu har vi sådan med morgenrutinen, så arbejder vi også med det her, jeg kalder frygt og modstand. Fordi det er jo også en lille djævel, eller hvad man nu vil kalde den, der hele tiden sådan lige en gang, når man sidder på skulderen. Og den gør jo egentlig bare, for at holde dig i det vante. Ja. Den vil egentlig ikke nødvendigvis, om det er godt eller skidt, det tager den stilling til. Den vil bare gerne holde dig i det. Du plejer at gøre. Præcis. Så hvordan har det været for dig at få sat ord på, og det at arbejde med den her modstand, den her frygt, den her tvivl, der tit opstår? Hvordan har det været for dig? Jeg tror, det har været rigtig, rigtig godt. Og igen, det har været godt at have en form for en sparringspartner, som jeg egentlig også synes, du har været. Og mødes en gang ugenligt, og simpelthen få sat ord på, jamen, hvordan er det gået siden sidst? Og det der med, at man ved, okay, jeg har et ansvar, dels for mig selv, men også for mine mennesker i, at øve mig i den proces, vi er i. Det gør rigtig meget, at man er to om det. Fordi hvis man bare er sig selv, så er det netop så nemt at skubbe det væk og sige, det er også lige meget, ej, det behøver jeg heller ikke, eller jeg tager det om et halvt år. Men det er heller ikke sikkert, at om et halvt år, at du så egentlig er der, hvor du så lige får det gjort. Så man skal faktisk tage sig selv seriøst, synes jeg. Og så starte op, så snart man overhovedet kan. Ja. Fordi det fortjener det enkelte menneske faktisk at gå igennem det her og få det bedre. Ja, fordi det her med modstand kan jeg huske fra sådan min egen tid, hvor jeg absolut heller ikke havde det særlig godt. At der var det sådan det her med at stå op for sig selv, og hvor modstanden og frygten kan være i forhold til at indføre en ny vane. Men det kan også være at stå op for sig selv, og for eksempel begynde at sige fra. Ja. I forhold til nogle relationer, eller noget, man ikke vil acceptere, eller sådan noget, der kan jeg huske, at jeg sådan decideret mærkede det sådan en fysisk ubehag i kroppen. Hvis jeg skulle tænke, nu vil jeg ikke acceptere det her mere. Ja. Og det var jo den her lille fætter, der sidder på skulderen. Det plejer du ikke at gøre. Ja. Du plejer på ingen måde at sige fra her. Hvad laver du? Ja. Og så der, ikke også, så gør det alligevel. Gå ud af komfortzonen, og kig frygten i øjnene, og så sige fra. Ja. Og når, det tænker jeg også, du tit har oplevet, når vi gør det med kærlighed og respekt for sagt fra over for noget, man ikke har accepteret, så bliver det faktisk tit taget imod pænt. Det gør det faktisk. Og det giver jo egentlig et helt andet overskud faktisk at få sagt fra. Ja. Så det skal man bare øve sig i, altså for sin egen skyld. Ja, absolut. Det er i hvert fald også min, fordi det kan jeg i hvert fald også huske, at jeg tænkte, det skal i hvert fald være en del af noget, for det kunne jeg godt tænke mig at have vidst, dengang at jeg stod og var en klump for at sige det rent ud, og sige fra over for mig selv. Ja, så valgte jeg så lige at tippe med helbred. Men det at lære at sige fra, så kommer man virkelig langt med kærlighed og respekt. Der er ikke nogen, der rigtig er noget forkert. Det er nemlig rigtigt. Ja. Og det er jo også det, nu snakker vi lidt ind i relationer. For det har vi også arbejdet med. Ja. Det kan jeg i hvert fald huske, at Line, det har været lidt en udfordring for dig. Det har det. Ja. Virkelig. Og er det så, altså jeg kan huske i hvert fald i nogle nære relationer, men der har nok måske også været noget, du har kunne bruge i din præstegerning? Helt bestemt. Ja. Fordi nu er jeg jo præst på landet, og når man i hvert fald er der på landet, jamen, så er det der med, at alle ved, hvem du er. Fordi du er altid præsten, om du så går over og handler, eller du går til badminton, eller hvad du foretager dig, så vil du altid være præsten. Ja. Så det der med at få sagt fra, og hvis nogen gerne vil snakke, eller så møder nogen, der er ked af det, har brug for en samtale, så kan du jo sige til dem, jeg kan se, du er rigtig ked af det, jeg kan høre, du er ked af det. Kan du mødes over hos mig på onsdag kl. 14? Så på den måde, så får sagt, jeg vil gerne snakke med dig. Lige nu har jeg ikke tid, men kan du en anden dag? Ja. Så faktisk bare det der med at foreslå en anden dag, et andet tidspunkt. Det er også en metode til at sige, jeg vil rigtig gerne, lige nu, der passer det bare rigtig dårligt. Altså det, at man ligesom får et forslag på bordet. Ja. Så det ikke bare er et nej, så det er ikke lige nu, men kan du en anden dag? Så det er også en måde at gøre det på. Ja. Ja, for det har også givet dig noget overskud, har det ikke det? Helt bestemt. Ja. Fordi man kan jo blive et op af folk, der gerne vil have fat i hele tiden. Og det tror jeg faktisk, der er mange, der kender. Det kan være med familiære situationer, med venner, med alt muligt andet. Men kan du ikke lige, har du ikke lige tid, og må jeg ikke komme forbi? Jamen, man skal simpelthen passe på sig selv. Fordi ellers bliver man simpelthen et op af alt det, man gerne vil. Så skrive sig i at sige,
lige nu, der kan jeg ikke. Men netop kunne sige, jamen næste uge kan du det i stedet for. Ja. Fordi man skal passe på sin egen energi, så at sige. Fordi hvis man ikke selv kan passe på sig selv, jamen der er ikke nogen, der kommer og passer på en ellers. Så det er ens eget ansvar, og det skal man tage seriøst. Ja, fordi nu når du siger det her med at tage ansvar for sig selv, så er der nogen, som jeg oplever, der tænker sådan, ej, det er da sådan lidt selvglad-agtigt. Hvor at jeg står inden for, at nej, det er tværtimod, så det er egentlig det, at du tager ansvar for dig selv, Ja. så tager du også ansvar for andre. Det er nemlig rigtigt. Det forplanter sig. Hvordan har du oplevet det, at når du står stærkere i dig selv nu, den energi, du står med nu, Ja. hvordan oplever du det påvirker dem omkring dig? Jeg tror egentlig, folk også ser mig som, at jeg nu står et sted, hvor jeg har mere overskud. Jeg er blevet bedre til at sige til og fra, og mærke mig selv. Og hvis man kan det, jamen, så kan man også give meget mere, når man så møder folk. I og med, at man kan få sagt fra i tide, og så kan være mere nærværende, når man så er der. Og det er jo det, der er så vigtigt. Så hellere få sagt nej i tide og passe lidt på sig selv, og så være mere nærværende, når man så er der. Det kan folk mærke. Det kan virkelig. Er hun der, eller er hun der overhovedet ikke i dag? Ja, det er meget tydeligt. Ja, fordi det med nærvær, det er vi jo også inde omkring. Ja. Altså, og hvordan har det været for dig? Jamen, det har været en proces, jeg også skulle, hvor jeg skulle tage mig selv alvorligt. Fordi, jamen, jeg har haft det sådan, så mange andre nok kan genkende, at man vil så gerne give og give og give og give og give. Men det er svært, når man ikke har noget at give af. Så det er, at man får sagt fra i tide. Og det må man gerne, fordi så kan man stå stærkere og være mere nærværende, når folk så er der og kommer. Og det giver så meget, at man kan møde folk netop med fornyet energi og et smil og øjenkontakt, og folk kan så meget mærke, at man er der. Eller ej. Så hellere give folk en god oplevelse, når man så har overskud til det. Ja. Helt sikkert. Ja, fordi at, som du nok også kan, jeg ved ikke om du kan huske det fra det, som vi arbejder med omkring nærvær, hvor at, også i relationer, at den største gave, du kan give denne menneske, det er at være fuldkommen nærværende. Det er nemlig rigtigt. Og lytte med hele dig. Det er rigtigt. Der er ikke større gave i min optik. Og jeg er fuldstændig enig. Og så kræver det også, at vi får lagt vores telefoner og alt muligt andet væk. Faktisk. Folk gerne lagt dem ind i et andet rum, når man så er sammen. Fordi jeg ser det så ofte, at folk sidder med deres telefoner, med deres iPads. Hvor man så tænker, jamen man kan se, hvor forstyrret de bliver. Og jeg synes faktisk, det er synd. Fordi jamen, så er de der ikke mentalt. De sidder der, ja. Men så har de tankerne 1000 andre steder. Hvad skal vi have spise i aften? Og der var noget med noget skolehjemsamtale, og der var noget med noget lejrskole og noget fodbold. Så det går, at de sidder der, men tankerne er der ikke. Og det synes jeg er synd for dem, de sidder og snakker med faktisk. Ja, det kan, og jeg kan fuldstændig også relatere til dengang, nu så sygdom, der ramte mig, hvor jeg også oplevede det her med, at mine børn, de snakkede til mig. Jeg var der fysisk, men de så bare, det var passé. Ja. Mor er der ikke igen. Ja. Så det gjorde helt ondt ind i hele min marv, og det var også noget af det, der gjorde, at jeg tænkte, jeg skal gøre noget. Ja. Og også noget af det, som, da jeg så kommer lidt på den anden side, var blandt andet det med nærvær. Også en af grundene til, at jeg har det med, fordi det gav også bare mig så meget, at jeg bare brugte nogle gange bare 3 minutter med min datter, og bare var lige der. Lige præcis. Så begynder der også at komme et vendepunkt i ens liv, fordi man slipper alt andet, og bare er. Ja, og det gør bare en verdens forskel. Altså, at man er lige det moment der, så med et andet vent. Og det kan det godt. Altså. Jamen lige præcis. Altså vasketøj, så lad det der stå. Ja, og de nullermænd der, de løber heller ikke nogen steder. Nej, og skulle de løbe efter dig, så må du sparke dem. Ja, give dem en los, altså. Ja, lige præcis. Altså det her med, hvad er det, der er vigtigt? Ja, og det. Og vi har jo også arbejdet med retningen i livet. Ikke? Også, vi kommer ind omkring mange ting her, kan jeg høre. Det er simpelthen så dejligt. Jeg håber, at du bliver inspireret her til, at der altså er en vej. Men retningen i livet, det har også været interessant for dig. Det er selvfølgelig mere rent professionelt. Er du præst? Det kan godt være, at du ligesom tænker, at det er det, jeg vil. Men der er også mange andre steder i livet. Hvordan har det betydet for dig, altså det her med retning i livet? Har det gjort en mærkbar forskel for dig? Det har det faktisk rigtig meget. Og det er igen med, at man får lagt de her telefoner, devices væk, fordi de forstyrrer rigtig meget.
og så få sat sig faktisk helt konkret med et stykke papir i hånden, noget at skrive med. Og så egentlig det der med at få skrevet ned, hvor er det, jeg vil hen, hvad er det, jeg vil med mit liv, og igen, hvem er det, der betyder noget. Og der har vi haft det mest fantastiske eksempel med den her taxichauffør, som jeg har vendt tilbage til mange gange i vores snakke. Fordi hvis man ikke ved, hvor man vil hen i livet, så når den her stakkels chauffør aldrig nogensinde hen frem til sin destination. Han kører og kører bare, og lige pludselig tænker jeg, så løber han også tør for benzin. Og det er jo synd for ham. Ja. Så det mærker også er klart. Vi er derhen. Godt. Så det er der, at vi sætter ham til at finde den vej. Ja. I stedet for, hvad er det her? Jeg ved heller ikke, måske skulle han herover eller helt herover. Nu sætter vi en plan, og så er det vi går efter. Har du mod på at dele en af de ting, som du har sat dig for, at det skal være en del af mit liv? Altså hvor man kan sige, at det har været en ændring i forhold til tidligere? Bare det her faktisk med at være mere nærværende i forhold til mine tætteste relationer. Det har haft stor betydning. Ja. Fordi når man er pres, jamen, så har man jo også en tjenestetelefon, og den kan ringe på alle sider af døgnet. Så prøv også i forhold til den bare at få lavet nogle regler, hvor når klokken er 16, så lægger jeg den væk. Eller den helt væk. Ikke bare den rører ned i lommen. Nej, fordi så får jeg kigget på den liv, jeg kender mig selv godt nok til. Ja. Læg den på kontoret, og så kigger du ikke til den fra i morgen, når klokken er 8-9 stykker. Bare det, at man kommer ind med den. Ja. Det gør, at jeg kan være nærværende, jamen komme ud og lave noget aftensmad, eller han går en tur på café med en god veninde og drikke en tår kaffe. Et eller andet, fordi igen, de der telefoner, de er så forstyrrende. Ja. Og igen, det sker bare, jeg tror, at jeg taler for mange det der med, at jeg skal også lige se, jamen prøv at høre, der er gået 2 minutter. Hvad er det, du er gået glip af? Ja. 2 minutter? Lad der være. Altså. Ja, så det jeg hører dig sige også, det er, at det er en af dine retninger, kan man sige, i livet, en af de dele, som du, kan man sige, fået af den her lidt forvirrede taxichauffør med, det er nærværet. Altså virkelig være målrettet på at være mere nærværende. Fuldstændig. Ja. Fordi det er jo også bare, når jeg også bare sidder, det kan også være min private telefon, sidder og scroller på Facebook. Jamen, man hører jo ikke halvdelen af, hvad vedkommende siger. Man sidder bare, ja. Og det betjener de faktisk ikke. Så også få lagt den anden lidt væk og sige, undskyld, hvad sagde du? Ja. Nu skal jeg der. Ja. Så er fokus. Det betyder så meget. Fordi hvis vi ikke har fokus, hvis vi ikke er der 100%, så kan vi så godt sidde derhjemme helt alene. Ja. Fordi folk fortjener faktisk, at vi er der 100%. Ellers er det totalt lige meget. Ja. Altså, synes jeg. Ja. Det er virkelig, virkelig en vidunderlig rejse, Line, at høre om her. Altså, og det, som jeg også hørt dig sige, det er det her med nærvær og så videre. Så hvilken betydning har det været for dig? Har det gjort en mærkbar forskel for dig som præst? Og for dig som menneske? Og for indført, kan man sige, nu kan vi tage nærværet, men også det her med fokus. Og altså, hvor stor betydning har det haft i dig i din præstegerning og også som menneske? Det har gjort rigtig, rigtig meget på begge fronter. Også det, når man har en samtale, det kan være en bisættelsessamtale, en sjælsorgssamtale, at man får lagt de her devices væk. Fordi hvis jeg kan mærke, at de vibrerer noget i lommen, så er mit fokus. Ej, var det endnu en bedemand? Eller ej, er det endnu en test, jeg skal aflevere? Få lagt de her telefoner væk, fordi så kan jeg have konfidenten, det vil sige, ham jeg snakker med, eller hende jeg snakker med, ham eller hende, 100% i fokus, og det fortjener de så meget. Ja. Så det har været noget af det. Det har også været i forhold til prædikenskrivning, at jeg også får lagt mine telefoner helt væk. Fordi hvis de ringer, og jeg lige sidder og skriver prædiken til på søndag, så ryger mit fokus sådan der. Ej, den ringede du, er der noget, jeg skal svare på, er det vigtigt? Så igen, jamen, får sat lyden fra, og får lagt de her telefoner helt væk. Så kan det være, at der går 2 timer, hvor jeg sidder intensivt skriver og gør mig nogle tanker. Men det er 2 timer, der er godt givet ud. Ja. Fordi så bliver jeg ikke forstyrret af alt muligt andet. Det vil sige, at jeg sidder her og tjekker mails. Så computeren, den slår jeg også lyden fra. Og så arbejder jeg, og så kan jeg tjekke, hvad der er kommet bagefter. Ja. Og folk kan godt vente 2 timer. Så meget haster det heller ikke, at man lige på. Nej, lige præcis. Altså det har jo egentlig, kan man sige, gjort dig mere produktiv og effektiv, hvad man nu vil kalde det. Ja. Så det har egentlig frigivet dig tid. Det har det i den grad. Ja. Og det er jo bare dejligt. Så det er jo faktisk en kvalitetstid i forhold til en selv, at man får lov til at tænke og få lov til at fordybe sig. Ja. Og det er jo så vigtigt, fordi man vil jo også gerne hver søndag levere en god prædiken. Og det gør man ikke, hvis telefonen ligger og forstyrrer en hele tiden. Telefonen ikke skriver en god prædiken. Jeg gør i hvert fald ikke. Det er slet ikke.
Og det tænker jeg, om det så er en prædiken, eller det er en opgave, eller det er noget, du sidder med på arbejde, afhængig af hvilket arbejde du har, så tænker jeg også, at andre vil kunne tage den med. Ja, altså fokus, du bliver meget mere effektiv. Fuldstændig. Altså. Du er slet ikke lige så udbrændt, fordi det her med, at du skifter hele tiden. Nu skal jeg have fokus, nu skal jeg hvad med det? Og så er fokus væk. Jeg har hørt nogle undersøgelser, der viser, at hvis nu du tager en Facebook-notifikation, så tager det faktisk 20 minutter, før du har fokus igen. 20 minutter? 20 minutter. Godt nok lang tid. Og så kan man jo godt så hurtigt så se, at hvis man både har Instagram og Facebook og TikTok åben, så kan jeg godt forstå, at man bliver lidt træt. Ja, virkelig. Ja. Altså, det er lidt voldsomt. Det er det faktisk. Så nærvær og fokus, afhængig af hvad ord man vil bruge, det gør faktisk en stor forskel. Det gør meget. Og så sad jeg faktisk også og tænkte på det her med, når man har lidt frie tøjler i forhold til arbejdslivet, som jeg har, så havde jeg også svært ved i starten at lade telefonen væk og komme ud og gå en tur. Det kan være en halv time, det kan være en time. Men faktisk også at give sig selv lov til det, at komme ud og få noget frisk luft i løbet af en helt arbejdsdag. Det er godt givet ud, fordi man kan også sidde og tænke, nu skal jeg skal arbejde i 6 timer, men prøv at høre, hvis du ikke får noget luft, så er det 6 dårlige timer, hvor du sidder og groft sagt rådner op bag en skærm. Giv sig selv lov til at kunne komme ud og få noget luft og tanke op ude i naturen. Det er så vigtigt. Brug den. Fordi ellers så sidder du ikke og får lavet noget som helst produktivt derinde. Så igen, få lagt de der devices væk, kom ud, tillade sig selv at lade lidt op ude i naturen. Jeg tror faktisk, at alle har godt af. Og så igen det der med også at få slukket tv'et, faktisk, fordi der er også alt muligt derinde, som ikke er særlig godt. Altså kom ud, få noget frisk luft til hovedet, det er så givende, fordi man får ladt op og får gjort nogle tanker, og luft til hovedet, det skal man altså gøre. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er et godt tip, du giver her til den, der måtte lytte med. Og hvis nu du tænker på en tidligere version af dig, der hvor du tænkte, jeg er bare træt fra morgen til aften. Jeg får ikke lavet noget. Jeg når ingenting. Hvis nu der er en, der sidder derude og har det på samme måde, en tidligere version af dig, hvilket råd vil du give vedkommende? Som det allerførste, hop ind og følg Mathilde. Tusind tak. På Insta, fordi hun er god, jeg ved ikke. Altså, hvis du ikke havde rækket ud, så ville jeg stadigvæk søge lidt rundt i det der, tror jeg. Så jeg skal kontakte dig. Tak skal du have. Men ikke mindst kan man sige, altså det jeg også vil opfordre til, det er igen simpelthen at tage det alvorligt. Tage sig selv alvorligt. Ja. Men det er nemmere at gøre, når man har en til at tage en i hånden. Så man er 2 om at gå turen sammen. Og tage den her rejse sammen, som det har været. Så det kan være svært alene. Virkelig. Og så kan vi jo stille det her magiske spørgsmål. Havde du haft råd til at lade være? Ikke på sigt, tror jeg. Det havde jeg ikke. Nej. Så det er faktisk mere, hvis man begynder at føle den her lidt stressethed, udbrændthed, så skal man altså gøre noget ved det. Fordi jeg tror, at alle mennesker de har en vis grænse. Og når den bliver overtrådt, så er det for sent. Ja. Så man skal virkelig tage sig selv alvorligt, fordi det er dyre at lade være. Altså, fordi man mister sig selv, og det synes jeg ikke, at der er nogen, der skal udsættes for faktisk, at man går rundt og har det dårligt. Man skal virkelig gøre noget ved det. Ja. Altså, man lever med sig selv alle dage, indtil man ikke er mere. Så gør noget ved det. Ja. Det er vigtigt. Ja, som jeg også nogle gange har sagt til en anden deltager, som har haft sådan lidt svært ved det her med selvkærlighed, og sådan at sige, er god nok, og så stemme, det er jo dig, der skal leve med dig selv resten af livet, og hele tiden, 24/7. Var det ikke på tid, du begyndte at Men det er igen den her sådan lidt tvivl, der kommer, ikke også galopperende. Det plejer du ikke at gøre. Du plejer ikke at tage dig selv alvorligt. Hvorfor skulle du gøre det nu? Ja. Og det er egentlig bare det, den fortæller dig, at det plejer du ikke at gøre. Vi skal lige have fat i tvivlen her, fordi det passer ikke. Og så på den måde ligesom sige, okay, at blive gode venner med den her frygt, som vi snakker om, ikke? Jo. Og sige, tak fordi du lige gjorde mig bevidst om, jeg er ved at træde ud af komfortzonen. Jeg vil noget mere. Jeg vil noget bedre. Og ligesom acceptere den. Ja. Virkelig. Så jeg synes igen det der med, kan man måske sige, at man skal kigge på sig selv med milde øjne og sige, nu er jeg og mig selv lige bedste venner. Og så simpelthen få gjort noget ved det, fordi man skal behandle sig selv godt, det fortjener man. Og det er hverken selvfedt eller noget andet, det er bare, sådan burde det bare være. Altså,
Ja, fordi jeg vil selv lade mig også lige stille at slutte af med det fantastiske citat. Jeg kan ikke huske, hvor langt du lige var i forløbet, hvor du sagde, at alle burde lære det her, så blev verden lysere. Som du også startede med at sige, det er simpelthen så smukt formuleret. Det må jeg bare sige. Har du et ord mere her på falderevet, som du gerne vil have med? Du gerne vil dele med lytteren? Jamen, igen, man skal lære at stå op for sig selv. Jeg synes, det er så vigtigt. Så det vil jeg råde alle jer, der sidder og ser med til at gøre derude. Fordi alle fortjener at have det godt. Og den rejse, jeg har været ude på, hvis jeg tænkte, at det her det kunne lade sig gøre. Jeg har nok startet med at sidde og ryste på hovedet bare for et par måneder siden, og tænkte, det virker måske ikke, men det gør det faktisk. Så jeg synes, I skal hoppe ind, og så skal I give det et skud, for det virker. Ja, tusind tak. Tusind tak, fordi du ville være med her, Lene. Det har været fantastisk. Og også dejligt at møde dig. Nu ser jeg nogle gange i virkeligheden, i den fysiske verden. Det har været online. Det har været en fornøjelse nu her jo. Fordi at vi fysisk bor lidt langt væk, men det er jo det, online kan. At det er muligt. Og så lige pludselig så byder der sig en mulighed, at jeg kunne invitere dig indenfor her. Det har været så dejligt, altså til en rejse. Ja, det har det været. Og du har hilst på vores dyr, Jamen, som jo er en del af mig. Så tusind tak. Det har været så dejligt, og tak fordi jeg måtte komme. Ja, altid. Dejligt. Altså.